Hej, det er Kasse her fra Sea Nintendo, og håber, I har set min første æg-video her. Men nu kommer der lige en ny, fordi vi køber godt ind her. Den her, det handler om Mario og Bowser Fury. Du ved, det nye, hvad skal man sige, det er noget, et lille spil, der er tilføjet det gamle spil. Men vi falder jo for det hver gang, vi skal jo have det. Men det var faktisk et rigtig fedt spil, og nu har de lavet nogle æg her med figurerne. Med nogle af figurerne fra. Jeg kunne godt have fundet på nogle andre, men... det er jo dem, der bestemmer, men nu må vi se, hvad der er i. Nu får vi lige åbnet, så kan vi lige snakke om bagefter. Nå, så er vi tilbage igen, når vi får dem åbnet, og man kan sige, det var vist det, man kalder succesfuldt, at jeg fik kun én bytter ud af en hel kasse, så det er da okay. Hvis vi starter herovre, så har jeg fået Mario med Goomba hovedet på, og en Koopa Troopa som kat. Og så har jeg fået den originale Mario catsuit og Peach i catsuit. Det er okay. Og den der bell der, catbellen. Og Toad i catsuit. Så. Og så har vi fået en piranha-plante, som også er blevet til kat. Og en de blå katte på spillet, nemlig de lidt irriterende katte, helt normal kat. Og til allersidst, den som jeg allerhelst vil gerne have, helt normal Mario fra Fury. Så jeg er glad nok for mit sæt her. Så, men I må jo lede efter jeres egen, hvis I er interesseret i dem, men jeg er jo bare godt tilfreds med min samling her, så håber I så med her på Sea Nintendo.